Inden for fysikken er Ørsted kendt som elektromagnetismens opdager. Han så, at en magnetnål bevægede sig, når han sendte en strøm gennem en ledning. Inden da troede man, at elektricitet og magnetisme var to adskilte fænomener. Der var en tilfældig forelæsning et eller andet tidspunkt foråret 1820, hvor han så, at en elektrostrøm fik en kompasnål til at bevæge sig. Her opdager han elektromagnetismen ved et meget simpelt forsøg, og han er glad for det, fordi nu har han endelig bevist, at magnetisme og elektricitet har noget med hinanden at gøre, men han kan jo slet ikke se konsekvenserne. Han fejrer det med sin far ved en frokost eller middag ude i Dyrehaven på Dyrehavsbakken. Det synes han, det fortjener opdagelsen. Han arbejder videre i juni af 1820, i juli sendt et skrift ud på latinsk til samtlige hovedsteder i Europa. Slutningen af august så havde de to franske fysikere Biot og Savart efterprøvet og godkendt resultater, og i første uge i december, lynhurtigt efter standard i dag, havde Ampère fundet ud om den rigtige teori. Og i løbet af no time, der har vi alle mulige elektriske ting i samfundet. Og det starter jo altså med elektrisk belysning og så videre, men så kører det videre. Og hvis man lige tænker på, hvad der er baseret på elektricitet i dag, så er det jo altså alt fra nanoteknologi og fjernsyn og tv, radio, jeg ved ikke hvad, internet og computer og næsten alt muligt. Og hvis vi skulle forestille os en samfund i dag uden elektricitet, overhovedet uden elektricitet, jamen så kan vi slet ikke forestille os sådan noget. Så ville vi være tilbage i 1700-tallet. Alt det skyldes, kan man sige, på en måde, at Ørsted åbnede døren gennem sin opdagelse. Nu vil jeg gerne vise jer et forsøg, som egentlig først blev lavet af den danske fysiker og kemiker H.C. Ørsted. Han lavede det her i 1820. Han lavede det lidt anderledes. Han havde en platintråd, og så havde han den her, den stod i nærheden, står der, når man læser om det. Men det er altså en kompasnål, det her. Så ligner det lidt, der indstiller sig med nord den vej, tror jeg. Det er vist nord. Ja, sådan gjorde den. Det, der sker, det er, at vi skal have en strøm, og helst en stærk en, og så skulle vi gerne se, hvad der sker. Så jeg har taget en strømforsyning her. Grunden til, at jeg har det stativ, man kan egentlig godt bare gøre det i hånden med to hænder, men jeg har kun en, jeg holder lige kamera med den anden. Så derfor så er det lige nemmest at sætte op i sådan nogle polklemmer. Og så banker jeg bare op. Up. Og den skal vi vist lige have igen. Jeg skruer lige ned fra strømmen. Så skal jeg lige gøre, sådan, så vi kan se begge dele på en gang. Så skal vi have kompasset til at indstille sig rigtigt. Sådan der. Og så prøver vi. Zip. Og den stiller sig på tværs af ledningen. Ja, godt. Slukker jeg. Så går den tilbage igen. Godt. Det her det afhænger simpelthen ikke... Altså jeg skruer op for spændingen derovre, men hvis I kigger, så kan I se, at strømmen den bliver også rimelig høj, ret mange ampere. Men det er simpelthen strømstyrken, der afhænger af. I kan prøve at sætte en pære ind, hvis I har lyst. Så kan vi bare sætte en pære ind i kredsløbet, og så falder strømmen, fordi der lige pludselig er modstand. Så selvom spændingen er det samme, så sker der simpelthen ikke det samme her. Så det kan man jo gøre. Men det, der sker, det er, at rundt om ledningen, der kommer der simpelthen et magnetfelt, der går rundt om ledningen. Og det går rundt, sådan så nord går den her vej rundt. Ja. Og hvorfor ved jeg det? Jo, prøv at se på syd. Den slår ud den vej, så den slår over mod nord. Hov, nu fik jeg den til at dreje hele vejen rundt, fordi jeg slukkede igen, så drillede den lidt. Syd peger den her vej, det vil sige, syd går den her vej rundt. Så må nord gå den her vej rundt. Ja. Og det er sådan, så selvom strømmen egentlig bevæger sig fra plus til minus, så er det altså ikke den vej, magnetfeltet kommer. Det kommer den vej.